Godt, jeg har fået lov til at komme på besøg her hos dig, Maj, og du er SoMe Responsible hos det mærke, der hedder Reigns, men du har også tidligere arbejdet hos den virksomhed, der hedder Brand Heroes, som jeg har forstået udelukkende arbejder med influencer marketing. Det er korrekt. Jeg sad som det, der hedder en kampagnekoordinator, hvor jeg kort fortalt var den person, der skulle matche virksomheder med de rigtige influencer. Okay. Jamen okay, så det har simpelthen været dit job at finde ud af, hvilke virksomheder passer godt til, hvilke influencers, ja, og så videre. Ja. Okay, så ved du rigtig meget om det her og arbejder med det i flere år. Kan du se en udvikling, der er sket de seneste sådan 3-5 år inden for det her felt? Jamen helt klart, en af de sådan helt store ting, der er sket, det er, at virksomheder har virkelig fået øjnene op for, hvilken værdi influencer kan skabe for dem, for deres brand og for deres produkter. Hvor kigger man bare 3 år tilbage, så var der mange brands, som virkelig skulle overtales til at bruge influencer-marketing, og egentlig synes det var bare lidt en dummeflue. Hvor jeg tror, det er de færreste virksomheder i dag, som ikke enten bruger influencer-marketing eller kraftigt overvejer det. Så de har indset, at nu det er ikke en dummeflue, det er blevet meget mere mainstream, så det er de færreste, som faktisk ikke bruger det i dag. Okay, ja. Så det bliver mere acceptabelt og mere integreret i hele marketing strategier. Ja, helt sikkert. Okay. Og vi skal snakke noget om det her med, at der findes forskellige typer af influencers. At man opdeler dem lidt i nogle kategorier, alt efter hvor store de er, hvor mange følgere de har, og så er der lidt fordele og ulemper ved de forskellige. Ja. Kan du prøve at sige lidt om det? Jo, det kan jeg sagtens. Måden jeg ligesom har arbejdet med det på før, det er, at der er makroinfluenter, og så er der mikroinfluenter. Jeg ved også, mange de bruger det her, der hedder megainfluenter, som er sådan, de er helt sådan, det man vil sige, er kendte mennesker. Ja. Og hvor mange følgere har du, når du er sådan en? Jeg vil sige, det kommer meget ind på, hvilket marked du opererer på. Kigger man herhjemme, hvor vi ikke er så mange mennesker, så skal der ikke så meget til, før du rykker sådan op og bliver en makroinfluent, som ligger på måske mellem 25.000 og 500.000. Okay. Og så alt over 500.000 herhjemme, jeg siger, er en mega influent. Ja. Men dermed over i USA, så er 100.000 ingen følgere. Så der er det jo måske stadigvæk en mikroinfluent over i USA. Ja. Men hvis vi nu tager udgangspunkt i Danmark, ja, så er mikroinfluenter alt under 25.000 ifølge mig, og måden jeg har arbejdet med det før. Og så kalder vi dem makro derefter. Ja, alt over 25.000. Okay. Ja. Og så er der jo nogle fordele og ulemper ved at arbejde med dem hver især. Altså lad os sige, at jeg skal lave en kampagne for et eller andet. Er det så fordelagtigt for mig som virksomhed at gå ud og tage fat i, eller hvornår er det fordelagtigt at gå ud og tage fat i mikroinfluencer, og hvornår er det smart at gå ud og tage fat i nogle makroinfluencer? Det er også et spørgsmål, jeg har fået rigtig meget. Det er sådan, skal vi vælge makro, eller skal vi vælge mikro, eller skal vi vælge mega? Det er sådan et meget typisk spørgsmål at få. Og hvor svaret er at tage en kombination af begge kasser, makro og mikro. Why not both? Ja, det er det. Hvorfor ikke tage begge, ikke? Hvor er det? Makro er rigtig gode til at kunne skyde en kampagne i gang. De har rigtig mange følgere, de tager noget fedt content, fordi at dem, der har mange følgere, er typisk nogen, der lever af influencer. Så de har tid til at måske en hel dag at gå ud på et fotoshoot og tage noget nice content til dig. Hvorimod mikroinfluencer, de er rigtig gode på en anden måde, fordi de har færre følgere, meget loyale og højt engagement. Så hvis du lidt forestiller dig en kampagne, du har 10 makro, der skyder det af, og så har du måske 100 mikro, der ligesom sådan forlænger den lille kampagneperioden. Det er sådan, jeg vil bruge de to i forhold til hinanden. Okay, og hvor lavt et antal følgere skal vi ned, før det ikke er relevant mere det her? Jamen egentlig vil jeg jo sige helt ned til 2 følgere. Men altså, hvor jeg har arbejdet med det før, så vil jeg sige 500, det er sådan skældet. Okay. Men det kan jo godt være, at så lavt alligevel, altså hvis du har 500 eller 1000 følgere, det er nok simpelthen. Jamen helt sikkert, hvis vi nu tager udgangspunkt i Emma, der har 1000 følgere. Ja. De 1000, der følger Emma, det er jo fordi, de synes, hun er nice, tager nogle fede billeder, fordi de måske, de kender hende højst sandsynligt, eller ved, hvem hun er i den her lokale by. Så på den måde er hun super troværdig, hvor en makroinfluent har rigtig mange følgere, og kan umuligt kende alle sine følgere. Så der kommer også en vis distance mellem følger og influent, hvor at vi er mikro, så er vi sådan helt nede på det personlige plan. Ja. Okay, men stadig alligevel så få. Men det er vel tanken om, altså mange begge små, hvis vi i Aarhus sætter 100 piger, der har 1000 eller 2000 følgere i gang. Så er det jo lige pludselig helt værdifuldt, at hvis du på en kampagne, som du selv siger, har 100 piger i Aarhus, og har 1000 følgere hver, så er
de her 1000 følgere til den ene pige, ja, loyal over for hende. Ja. Så hvis du siger, at de skal altså poste inden for en vis uge og poste dit produkt ud, så er det lige pludselig en rigtig stor procentsats af oceanske piger, der viser dit produkt. Og det er jo sindssygt værdifuldt. Ja, og altså, du snakker om det her loyalitet. Mm. Det lyder som noget, der går begge veje. Altså, de er loyal over for hende, fordi de synes, hun er troværdig. Mm. Hvordan, når du snakker om det her med en influencer, der skal være lojal over for sine følgere, hvad ligger du i det? Det er jo, at det er også en ting, der er sket i udviklingen de sidste par år, det er, at du og jeg kan lynhurtigt se, hvis en person eller influencer poster noget, bare for at få nogle penge ned i lommen. Det kan vi alle sammen lynhurtigt se, hvis du den ene dag poster Nike, og den anden dag poster på Adidas. Mm. Så, men der er jo også mange makroinfluencer, som ligesom lever af det, og det er vi også godt klar over, når vi som forbrugere sidder og kigger, det er ligesom altså tv-reklamer, de kommer bare. Så det er ligesom vores opgave at kunne navigere i som forbruger. Men det er klart, at hvis en pige bliver ved med at pose forskellige tøjbrands hver dag, så har det ikke lige så stor effekt på os. Så får det der reklamesøjle. Det er det. Og så får vi det her sådan personlige feeling. Hvorimod, hvis Emma på 1000, med 1000 følgere poster et billede af et par sko, så hendes følgere vil lige pludselig se, okay, Emma hun anbefaler de her sko. Men det er vel også nemmere at lave en aftale med Emma. Altså, mm, det er vel nemmere at binde over Emma ved at give hende et par sko. Helt sikkert. Altså, jo færre følgere du har, jo nemmere er det måske at få dig overtalt. Eller overtalt er måske ikke det rigtige ord. Nej, nej, fordi... men at lave det her samarbejde, fordi ja, det er vel også... Ja. Men jeg vil sige, at grænsen, der er også nogle personer med 1000 følgere, som man ikke kan få med på kampagner. Mm. Den grænse er også virkelig rykket sig. Det er vildt, synes jeg. Altså, ja, ja. Der er det arbejde med det før, altså man bliver overrasket over, hvor mange der siger nej. Ja. Og det er jo også super godt, at en person bliver fundet at sige, det er ikke mig. Nej. Fordi så er der jo ikke nogen værdi i det. De skal jo kunne se sig selv i produktet og brandet. Ja, okay. Mm. Ja, for, og så det er noget andet, vi skal snakke om. Man snakker om det her med, hvordan kan vi måle det her. Mm. Man snakker om det her med engagement rate. Mm. Det er en af de sådan helt store måleredskaber, der tit bliver smidt ud, når man snakker om influencer marketing. Det er mest relevant i forhold til mikroinfluencer, fordi der vil engagement raten som regel være højere, fordi du har ikke så mange følgere. Det siger lidt sig selv, at jo flere følgere du har, jo sværere er det at få en form for engagement på dine billeder. Ja. Fordi at Instagram ikke viser dit billede til alle dine følgere, jo flere følgere du får. Nej, det giver ikke. På grund af algoritmen og en masse ting. Ja. Men som brand, hvis man har en influencer-kampagne, så vil man måske gerne vide, hvad får jeg ud af det her? Mm. Og kan jeg de her personer overhovedet lide mit produkt, alle de her tusindvis af følgere? Og så er engagement super godt, fordi hvis du poster et billede, og du får mange likes og kommentarer, man tager altid likes og kommentarer og lægger sammen, dividerer med antal følgere og ganger 100. Og så får vi et tal. Så får du en procentsats, ja, som viser, okay, x antal procent af mine følgere kunne godt lide det her billede, altså ergo lide det her produkt. Ja. Og det er jo meget relevant for brands at vide. Og det er vel også noget nyt i alt det her, eller noget, der er kommet der med, at man gør det målbart på den måde. Helt sikkert. Engagement raten har været der i mange år, vil jeg sige, men engagement raten er heller ikke nok mere. Der er mange brands, der efterspørger meget mere, og sådan at kunne måle direkte selv. Og engagement raten, bare fordi jeg liker et billede, så det er jo fordi, jeg køber det her produkt er. Nej, det er klart. Så der er mange virksomheder i dag, som siger, vi kræver simpelthen, at vi kan track direkte selv på okay, det, vi poster. Okay. Og det er jo klart, der kommer en vis sådan skel, hvis du er Emma med 1000 følgere. Du har ikke lyst til at være sales på den måde. Nej. Du har ikke lyst til at lægge et link ind i din bio. Det bliver bare sådan meget forkert. Men er det fremtiden? Er det sådan, det bliver fremadrettet? Tror vi? Det vil jeg sige, ja. At det bliver meget mere orienteret mod salg, og vi skal have links, og vi skal have et konkret køb. Du skal kunne måle på det, og den, der sidder i virksomheden, skal kunne sige til sin overordnede kollega, x antal blev købt ud fra den her influencer, så er det jo også nemmere at finde budget til at kunne betale influencen, ja, i sidste ende. Ja, fordi du kan se, at personen kan sælge x antal sko. Ja. Okay. Super. Mm. Tusind tak, Maja. Det var så lidt. Det var spændende at høre. Godt.